82 år, og jeg forstår ikke de gamle, der sidder hjemme og venter på, at telefonen skal ringe, når man kan gå på loppemarked. Jeg går meget tit på loppemarked. Jeg elsker at prutte med prisen, men det skal være sådan, både køber og sælger kan være tilfreds. Altså, det skal ikke føle sig snydt, når jeg har købt noget. Og jeg vil sige, at jeg har købt mange ting, ikke til mig selv, for jeg har den alder, hvor jeg har en ting. Men så køber jeg til børn og børnebørn og oldebørn. Så det sådan foregår min søndag, når jeg ellers ikke ved, hvad jeg skal give mig til. Skal vi stoppe interviewet her? Du ved jo alligevel ikke, hvad du skal gøre med. Makaa. Ert þú hérna? Nei. Ja, og flytter rundt på, hvis det er det, man vil. Det skal der til sidst. Det er jo ikke altid, jeg køber noget. Men så er det det gode ved det, når man har roset
vin og få en kop kaffe og et stykke dejligt franskbrød med ost. Og der kan alle få råd til at deltage, for det koster kun 20 kroner. Slut.